Thanksgiving, I lige fik lavet det. Oh, thanks, bro, man. Tak, man. Appreciate it, man. Yeah. Og coolness, at I overhovedet fik lov til at uddele en prize. Og så fuck, at det var børneprisen. Boof. What the f... Det forstår jeg ikke helt. Hvad mener du? Nej, bare street cred to you guys, fordi I ikke er bange for at blive sat i bås, selvom I overhovedet ikke er etableret, not established yet. Det er bare en vild chance at tage, se? Boom! What's that, man? That's my career, lige ned i børnebassinet. Fuck that shit, man! I don't mind, motherfucker! We're all prostitutes! Sorry, det... eller... Kuk, kuk. Det forstår jeg ikke helt. Eller det er bare, jeg synes da, at jeg er sådan, altså rimelig, eller sådan forholdsvis etableret. Altså, det er du også, Cecilie. Ja, det er du da. Det er du da, Cecilie Stensvilles lillebror. Prøv, altså, jeg har lige lavet en hovedrolle. Altså. Hva? Nå, no, Junglebogen. Nej, sgu da. Nå, men hallo, den var sgu da også med i. Yeah, Mowgli! Nej, Malle. What? I'm just messing with the boys over here, man. Vi ses, Ali. Det var hyggeligt. Ja, vi ses. Okay, vi ses, baby Stensfield. Vi ses, mørke mand. Whom I don't mind. Hils dine fætre. Janus, Nabil, Ali Kassim, Ali Kassam, Ali Baba, Shawarma. What the fuck, sag? Hold da kæft, mand. Så højt på strå, selvom man laver børneteater. Malle, dansk børneteater har det højeste niveau i hele... Altså, Malle, dansk børneteater har det højeste niveau i hele verden. Ja, højt for børn. Ej, okay. Malle, det de får lov til at lave, det er vildere end noget af det, vi nogensinde har været med i. Prøv at spørge dine unger derhjemme. Hey, børn ved ikke noget om teater. Du er så dum. Ja, der er vist ikke den dumme af os to herinde. Tak, jeg tror, vi prøver lige igen, ikke? Og hvis I den her gang tænk mere, at I tager afsæt og flyver ind som en måge. En måge? Måge. Det er lidt svært, tror jeg. Og go! Ja, undskyld, det er røde rum. Jeg skulle bare lige høre. Det er fordi Andy og jeg selv, vi var ikke med til workshoppen. Hej. Så vi skal bare lige høre. Hvad er det egentlig, vi prøver at lave inde i midten? Vi skaber en bivouac. Undskyld, hvad? En bivouac. Tak skal du have, Rune David Grue. Bad boy. Klar! Go! Jeg tror altså, vi er nødt til at være lidt mere sådan, skarpe. Okay. Prøv bevægelse 5, 7 og 11. Med sush. Hvad? 5, 7 og 11. Sush. 5, 7 og 11? Ja. 3, 2, 1. Sush. 1. Hej, Tammy Øst. Hej, men bare fortsæt. Tre, to, en, sush. En, to, tre, sush. En, to, tre, sush. En, to, tre, sush. Altså, det er som om, det bliver bare en lille smule fortænkt. Jeg håber, det er okay, jeg siger det. Fortænkt. Men altså, ja, altså, prøv. Jeg tror hellere, vi skal over i en retning af, at I forestiller jer, at jeres krop er en sugemalle. Og den sugemalle har lige fundet et virkelig
dejligt stykke søgræs. Okay? Go! Det er fint, Thomas. Du kommer bare på, når du er klar. Og så... Marie, prøv lige at suge, man flytter ned i underlivet nu. Kommer lige nedefra. Yes. Det suger. Og Thomas, ja, få dem længere ned. Og så suger det. Og det suger. Og det suger. Og det suger. Maria, du kan også godt lige... Ja, Mikkel. Kom. Altså, jeg kan overhovedet ikke mærke noget. Nej, jeg kan altså heller ikke mærke det. Nej. Det kan jeg virkelig, virkelig godt forstå. Det kan jeg virkelig godt forstå. Okay. Ja. Jeg synes bare, I skal prøve trekant, firkant, swoosh, beat og forfra. Altså, trekant, firkant, swoosh. Rune. Du er nødt til at lade dem trække vejret, ikke? Ja, fordi hvis ikke de trækker vejret, kommer ned i kroppen, ikke? Så prøv at vi trækker vejret som Gud, ikke? Ja, men ja. Det er bare trekant, det er firkant, det er swoosh. Hvis de trækker vejret som Gud, så får du automatisk tyngdekraften i bevægelsen. Ja, ja. Men så skal de centrere bevægelsen om deres skygges længde. Det er helt sort. Ellers bliver det uklart, men de kan ikke aflæse bivouac. Man kan ikke aflæse. Ingen kan aflæse. Jeg har den her, den virker altså for mig. Menstruation. Nej, ikke igen. Jo. Nej, kraftigt. Menstruation. Jamen, drengene kan slet ikke være med. Jeg har en idé. Skal lige gå lidt væk? Prøv at... Det er pissegodt. Yes. Det er pissegodt. Stå! Bivo! Visioner længere end til månen. Kolde hoveder på bankende hjerter.